Nu har jeg vendt den om, og jeg vil se, om jeg kan komme til at vise noget overhovedet. Fordi jeg har jo selvfølgelig ikke lige gennemtænkt, at jeg skulle have haft en med. Men for eksempel kunne man jo lave en bagbøjning her, så man ligesom lader pælen her være lige under skulderbladene, og så strækker man armene her bagud, så man kan kigge ned i vandet her bagved. Det er jo helt, helt fantastisk. Se træerne, det her, det er mit udsyn. Ja, og så kan man også stå heroppe af. Der står her ligesom med trikonaterne ben. Kan man se det overhovedet? Kan jeg komme til at vise det? Ja, det er ben frem der. Og så kan jeg komme ned, køre hen ad den her, sætte en hånd ned på den næste, og så strække en arm op til trikonaterne, eller ned i kriger, når man holder armen her. Kigger ud. Ja, kom ud og prøv det af ude i skoven. Der er så mange ting, man kan, og hvis man kun har en bænk, eller man synes, det der er lidt for mig, så kan man også bare lige kaste et ben op på her. Prøv at se her, så kaster man et ben op. Så kan man måske lave sådan en fremoverbøjning, eller man kan lave en sidebånd. Der er alt muligt sjovt, man kan lave sådan noget herude i skoven. Og man bliver så godt humør, jeg gør i hvert fald. Bare farverne her. Ja, prøv det.